Jebe mi, matere. Pa šta koji će mi kurac ekstazi? Premi dog. Bilen var ekstazi, igen dog. Kan du ikke bare sælge det? Du kan få mellem 15 og 20 kroner for sådan en pille nu. Okay, it's a deal. Milo, du sørger for, at vi får vores penge klokken 11, så kan du nå det? Prøv at høre, du er ved at blive gammel. Hvis du skal overleve, så bliver du nødt til at satse på en ny generation. Det er mig, kongen af København. Kong of Copenhagen. Kender du noget til ecstasy? Jeg har en problem. Kakav problem? Kong of Copenhagen. Maden ikke har ikke bare nok i gang. Hvad har du tænkt dig med den pose, der? Det er ikke vores problem, at du ikke har penge nu. Hvor bliver min ecstasy? Hoću ja da zaradim na ovome, znači 140. Og så puner musavn ned, og der er nogle ting, jeg synes er gode. Prøv at høre, Milo, vi hjælper dig, og du hjælper os. Og det her, det er kun begyndelsen. Look here, look. You're making fucking big kid. Hvor er det der? Dobro, Milo, jebote, koliko ih ima? Ti si rekao jedan.